Som I kan se, så er der en bil på skærmen, og det er jo Alfa Romeo, der er dagens tema, derfor så er der også biler med ære. Og det vil vi se, om, hvor mange der synes, at den kender de. Nej. Der var nogle stykker, der var der med det samme. Carlo Abarth, det er den er bygget på et Fiat 850. Så jeg siger, den er fra 58. Du kan også ride bygget af Alemano. Og Carlo Abarth, som de fleste vil sige, det er jo noget af toppen af det italienske manden fra Østrig her. Og han hed faktisk Carl. Og det interessante er, at han tilbragte hele sit erhvervsaktive liv i Italien. Men da han solgte firmaet og gik på pension, så flyttede han til Wien. Nu er han hjem. Og der døde han i 78. Og de fleste kender jo arbejdet med tunings udblæsning og sådan noget. Men han solgte jo også en hel del tuningsudstyr. Og her i landet var det Peter Skaring, der solgte. Og der var mange. Man kunne også købe hele motorer og så videre. Og de fleste af det, han lavede, var på Fiat basis. Han byggede også nogle motorer selv. Og de er meget kostbare efterspurgter. Vi havde jo en Fiat 600, som også kørte på Roskilde Ring. Og som havde en ægte arbejde med overliggende plastaksel og så videre. Når han skulle køre løb med den, så pillede han den ud og satte en hjemmetunet 4600 motor i. Han var bange for at ødelægge den her arbejdsmotor. Jeg tror, han kun én gang satte den rigtige i. Det var, da, jeg kan ikke huske, hvilken kører det var, inden foran Christiansborg på Copenhagen Classic Car Cup første år, skulle køre den, så sagde han, så må vi hellere give ham den rigtige motor. Så blev den sat i, og den gik ikke i stykker. Men som sagt, han byggede også rene racersportsmotorer, altså biler og formelbiler har han også bygget. Han var meget aktiv, og han solgte jo firmaet til Fiat, og i dag har Fiat så lavet arbejde til et mærke for sig. Et separat mærke. De siger, det er ikke Fiat, det er en arbejde. Og jeg kender da i hvert fald en, som har købt en, det som vi andre ville kalde en 4-500. Den er jo upålidelig, er den ikke? Jo. Så? Ja. Ja, men det har jeg så gjort gennem mange år. Som har købt sådan en arbejde, baseret på en 4-500. Men okay, vi går videre. Nå venner. Hvad er dog dette? Ja, det er helt rigtigt. Så skal vi bare finde ud af. Og hvem har lavet karosseriet? Det er rigtigt. Og hvornår er den fra? 13. Det er rigtigt. Den er fra 13. Den står på museet. Ja. Der står på museet. Det er jo ikke været for Romeo. Nej, det er en Alfa. Det er fuldstændig rigtigt. Fordi den blev ikke til Alfa Romeo før 1915, da Nicolo Romeo købte sig ind i firmaet og kom med den nødvendige kapital. Indtil da hed den bare Alfa. Og men det øvrigt er jo et meget sjovt eksempel på, at man faktisk igennem masser af år har interesseret sig for aerodynamik. Og nogen kan måske huske Janassis elektriske bil, som omkring 100 skiftet slog verdensrekord. Det var sådan en lang torpedo. Det eneste, der ikke var særlig aerodynamisk, det var mand. Han sad og skridtede op midt i meget, meget højt. Men ellers så har man jo arbejdet meget med det.
Og men rigtig alvorligt kom aerodynamikken første gang i løbet af 20'erne og 30'erne. Og der må man jo sige, at det var vel Jarrai, den ene af dem, der arbejdede med det. Det var så vidt jeg husker Østrig. Og så var det manden med det mærkelige fornavn, Wunibald Kamm, som også arbejdede. De gik lidt forskellige til værks. Og det var... Jarrai inspireret i øvrigt teatramaget. Så det var sådan set Jarrais teorier. Og hvorimod Kamms, det var... BMW byggede øvrigt nogle forsøgsbiler med Kamm. Ja, jeg ved ikke, om nogensinde er løbet ind i begrebet udtryk en Kamm-hæk. Og det er altså en bagende af en bil, der skår skarpt af. Og det var Kamm, der påviste, at det der med at lave en strømlinjeform, hvor man sådan skrånede ned, det gav bare en meget, meget stor stykke med afrivningsvirvler bagpå, som egentlig trak den anden vej. Hvorimod, hvis man lavede den ideelt strømlinjet, og så langt man nu synes bilen kunne være, og så skar den lige af, så fik man faktisk en bedre aerodynamik ud af det. Der er faktisk ganske sjovt en hel del stationcar, som er mere aerodynamiske end kupéer af samme grund. Den der alfa, den har han lavet, når man er nødt til at spare. Ja, den er jo altså slet ikke, den er jo. Den er helt galt. Men det er jo... Hør det bare der. Men altså, det er jo ideen om dråbeformen. Men altså, hvis en bil skal være dråbeformet og aerodynamisk, så skal den altså være ganske ukristelig lang. Men det er bare bevis på, at man har jo arbejdet med det. Nå. Er det? Ja, det kan man godt sige. Der er jo røget. Hvad siger du? Det er en Amilcar, ja. Og det er en CGS fra 1927 med en 1100 kubik centimeter motor med 35 heste. Den er faktisk sideventilet, det er lidt overraskende. Sådan noget sportsligt. Men den kan stadigvæk køre 120, den vejer jo ikke ret meget. Og i øvrigt var Amilcar ganske, altså det var ikke bare Amilcar, for den blev bygget på licens i Tyskland, og det hed den Pluto. Og i Østrig, der hed den Grofri. Og i Italien blev den bygget af Silva, så den blev meget spredt ud. Og den var altså i modsætning til Bugatti til at betale. Og så kender jeg jo sikkert alle sammen historien om danserinden Isadora Duncan, som bekvæmt i sit tørklæde, som viklede sig om baghjulet. Og historien er næsten altid, at det var om baghjulet på en Bugatti. Og det var egentlig ret åndssvagt at fortælle historien, hvorfor Daniel Verden skulle det, for hun sad i en Amerika. Bugatti'en er måske kørt lige ved siden af. Ja, det kan selvfølgelig være. Så ville det være endnu mere voldsomt, ikke? Men altså, det var faktisk i en Amerika, hun døde. Hvis nogen synes, det er interessant. Egentlig ikke. Nej, nu kan I alle sammen, når der kommer nogen og fortæller det med Bugatti'en, så kan I sige, det er jo altid dejligt at være bedre viden, ikke? Ja, jo. Det er der nogen, der er gået så. Nå. Så den der, den sagde mig en hel masse. For jeg kan huske, at da jeg var dreng og voksede op i Virum, der holdt der af og til på en vigeplads ved indkørsel i Genskov på Gens Bakke på sydsiden. Der holdt der sådan en. Den var grå. Hold faktisk sådan en. Det er Armstrong Siddeley, ja. Den der, det er altså en, den er fra 52. Der blev ikke bygget mere end en håndfuld af den der type, som de kaldte utility coupé. Og motoren, det er en 2,3 liters 6-cylinder med 75 heste. Og Armstrong Siddeley var en fabrik, som på en eller anden måde hele tiden ville konkurrere med Bentley og med Daimler. Og de var bare lidt billigere. Men det er jo ganske
ganske flotte og interessante biler mange gange. De brugte en del af deres egne motorer, men de har også brugt motorer, de har købt ude i byen. Og bygget lidt små, men mest store biler. Og de fleste, der er nok en masse, der kan huske deres sidste alvorlige model, den der hedder Star Sapphire. Synes jeg selv, en ganske flot bil. Men jeg tvivler på, at der er nogen af dem her eller andet. Armstrong Siddeley døde jo af, at de simpelthen solgte for få. Og det var jo mange, der kom til. Det sjove ved det var, at de er jo interessante ved, at de købte Major Wilsons gearkassepatent. Nogen, der ved, hvad en Wilson gearkasse er? Forvælger-gearkasse. Den ene gearkasse. Og man ved jo gerne, at Riley havde, masser af Riley havde den, men faktisk så de købte fabrikken og byggede, og det tjente de ganske pænt på, for de solgte til Riley, til Daimler, til AC, til Invicta og til Talbot, som havde de der forvælger-gearkasser. Hvor mange af jer har kørt en bil med sådan en? Det er ret sjovt. Og gearskiftet er jo lynhurtigt. Jeg kan huske en gang på Munkebjerg, hvor Tom Christensen skulle køre en Riley. Han var dybt imponeret. Kunne I finde ud af det allerede i 1930? Det var da fantastisk, ikke? Man sætter jo bare den der lille vippe, der sidder på rattet, sådan en lille tjavs, der ligner en afviserring. Der sætter man på det gear, man har tænkt sig at komme i næste gang. Og så træder man og slipper på det, som man tror er koblingspedalen. Det er det. Og så skifter man gear. Bum! Og de kunne vinde i hvert fald en helt bil eller helt to billængder på motorbanerne i forhold til folk, der skulle sidde med usynkroniserede gearkasser og få gearhjulene til at passe sammen. Så den er tung, en Wilson gearkasse. Men man kan altid høre dem. De hylder. Men de er slidt meget. Hvad? Ja, de bliver slidt meget. Det er fuldstændig rigtigt. Men de er sjove at køre med. Ja, så kommer vi til det sidste. Den er ikke mere. Det var heller ikke meningen. Nå, det er været. Det var rart, hvis de ikke var så fortegnet. Jamen, jeg vil indrømme, at de er frygtelig forkortet, og den er meget længere i virkeligheden end det der. Du har ret, en Austro Daimler. Og det er en ADR fra 28, 3 liter 6 liter motor. Og det plejer at være meget lang. Ja, det plejer at være meget lang. Her er den altså ikke så lang. Den er meget sjov, den er så typisk for østrigsk bilkonstruktion. Fordi den er med centralrør og pendulbagaksler. Det var jo noget, som var, jamen, vi kan jo se det med Østrig og Østrig-Ungarn. Altså, alle de der mennesker fra Tjekkoslovakiet og fra Østrig, de her var jo uddannet på den tekniske højskole i Wien, og der lavede man sådan noget. Og de der pendulbagaksler, det var en måde at lave uafhængig affjedring på, og det der problem, som er, når man kører meget hurtigt gennem sving, eksisterede stort set ikke i 20'erne og 30'erne, for det gjorde man ikke det. Vejene i Centraleuropa var skrækkelige, og derfor var det vigtigere, at man havde de der hjul, så man kunne køre på de dårlige veje, nogenlunde komfortabelt. Og så var centralrørsideen meget udbredt. Og Austro-Daimler, man kan undre sig over, hvordan fik den navn. Jamen, den startede i 1899 med at licensbygge tyske Daimler-biler. Og faktisk var Paul Daimler direktør fra 1902 og nogle år frem. Altså den gamle Daimlers søn. Og Så da den så skulle blive større, der har vi faktisk meget sjov kontakt. Emil Jelinek, den østrigske og ungarske konsul i Monaco, som stod bag Mercedes, hvis der er der hed Mercedes, og som bestilte de første hos Daimler, som blev til Mercedes. Så han ragede noget uklar med Daimler, og så henvendte han sig til Austro Daimler og sagde, kan I ikke lave, jeg kan godt bestille et eller andet antal biler, og jeg har en datter, der hedder Maja, og de Austro Daimler byggede faktisk en hel del modelbiler, der hed Maja, men de er altså ikke blevet så kendte som hendes storsøster. Og,
Og det var hos Austro Daimler, at Porsche konstruerede sin første benzinbil. Han havde jo lavet elbiler indtil da. De her med en elektromotor i hver hjul. Og der var nogen, der havde dem i alle fire hjul, og nogen kun i forhjulene. Og de blev hørt, ikke brugt meget til biler, men de brugte som kanontraktorer under 1. verdenskrig af den østrigske hær. Og men det, noget af Austro Daimlers mest kendte, det var jo nok Prins Heinrich-bilerne til de her Prins Heinrich-fart i Tyskland, det her løb. Det er dem, som, når man læser engelsk, så hedder de Prins Henry. Men ellers så, de kørte meget motorløb, Austro Daimler, og med Prins Heinrich, der vandt de klasse sig i Tarka Florio, og de vandt på Fanø i 1922. Men de flyttede mere og mere, det blev mere og mere luksus og mindre og mindre sport. Og så flyttede Porsche for øvrigt til Daimler i 23. Og så var det Karl Rabe, der sad der, og han flyttede så over til Porsche i 1931, da Porsche havde lavet sit eget konstruktionskontor i Stuttgart. Men i mellemtiden, der havde Hans Stuck i hvert fald vundet en adskillige bakkemesterskaber med en Austro Daimler. Men jeg må ikke sige, at for endelig kompletterer det, at Rabe flyttede først til Steyr, og så flyttede han over til Porsche, da Porsche var nede i Steyr. Ja, det var det.